Ja, du betalte mig faktisk for at tage hjem den aften. Betaler jeg dig for at tage hjem? Du gav mig 15 kroner. Er du stiv? Ja, Johan, det der, jeg betalte dig for at gå, eller hvad? Ja! Jeg betalte dig for at gå, eller hvad? Ja! Han først bestikket dig til at gå din vej. Du gav mig 15 kroner, så jeg kan komme hjem og sove. Johan, Ja? er du stiv? Jeg kan ikke se på den sommerfugl der. Det kan du ikke se på min lygte. Det er sommerfuglen. Det er ikke en sommerfugl. Det er ikke sommerfugl. Jeg skal prøve at kigge på. Jeg er bange for sommerfugl. Det er den åndssvage lygte der. Nu lyser jeg ned i dit hår. Jeg har lus. Det har jeg jeg. kan finde dem. Ja, jeg har lus. Det har jeg altså. Har du det? Ja. Er du stiv? Nej. Kan du drikke meget mere Fisherman? Ja. Det skal vi ikke, vel? Jo. Det synes jeg ikke. Far, dig og mig, Mark. Bagbakken. Nej, jeg kan ikke lide Fisherman. Hvem er det? Prøv lige at lyse op på hende. Johan, det er Nana. Hej. Må jeg godt lige få hende ud? Hej.